Nu håber jeg kniv kom til at lave lort i det. Ellers så gør det noget tak. Vil du være med, Vili, til at grave? Hvad? Eller skal du tisse? Vil du ikke grave? Nej. Du kan komme og se, hvor dybe hullerne er. Kniv, se derovre. Hvem er mig, Vili? Her er skrevet langt ned. Prøv at se. Voilà. Hmm.